er vi i gang. Vi har fået bygget... Eller jeg har fået bygget. Mikkel, han gad ikke lige at deltage i det her. Og... Ja, nu er han her igen, så nu... Ja, det er så altid godt, at han lige kommer tilbage igen. Okay, Mikkel, jeg har en lille idé. Vi får bygge... I hver side, der får vi bygget sådan en vej hernede. Er du med på det? Jeg kan lige have alle mine tools. Nå ja. Dem havde jeg bare fjernet derovre fra, så sat hernede. Har vi ikke vores seng? Jo. Sætter vi bare lige her. Gider ikke lige at skaffe os... Eller gider ikke lige at skaffe materiale til bunk... Eller... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder igen, Mikkel. Hvad hedder det? Hvad? De der seng. De der... Køjsen. Ja, det er det hedder. Det er det hedder. Vi skal have skaffet noget mad. Jeg laver bare det her, okay? Ja, jeg begynder bare mange. Ja, det er fino. Okay, så der skal gå 3 ned. Pis. Det var med vilje. Hvad har du nu gjort? Nej, men jeg har ikke gjort noget, jeg har bare fejlet. Så det er fordi, jeg ikke har gjort noget. Har du tænkt over det? Har du egentlig brugt al vores jern? Alt vores... nej. Hvor jern har? Ingen. Ja, okay, 12. Så mener sådan. Nej, men det er nok også fordi, jeg har noget på mig. Ikke på den måde. Okay. Jeg ved ikke, at du har lavet fuld jern. Nej, jeg har. Don't lie. Skal du heller ikke lyve med det? Du har ikke set noget. Jeg synes bare, at lyden i Minecraft er blevet meget bedre. Altså ikke fordi på grund af nye dele eller noget. Og det har jeg heller ikke endnu. Men på grund af, at vi har... Eller jeg skruet lidt op for den. Sådan at det ikke er så lavt. Ja. Så det blev faktisk rimelig godt. Please. Ikke ram. Ikke ram. Yes. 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 Mikkel. Jeg laver som vej herinde under. Okay. Sådan der. Det ser sådan rimelig beautiful. Ja. Sådan der. Nu ser det ens ud, gør det ikke? Yes. Okay. Så kunne vi have en portalos lige her. Ja, sådan der. Skråstrej gate create nether portal. Så gate set from nether portal. Og så går vi lige world it. Slap lige lidt af, grøf. Men det er fordi at vores simpelthen vores ja, vores netherportal er åbenbart bugget her pt, så vi bliver lige nødt til at gøre det her indtil. Tager vi bare lige hurtigt og laver en tilbage igen. Altså også en del federe, når det er ude i cobblestone. Så dækker vi lige hurtigt her. Og så gate open nether portal. Sådan her. Gate create nether portal back kalder vi så den her. Set from nether portal. Jeg kan ikke lide det der. Gå væk fra mig. Jeg ved ikke hvorfor, men det minder mig altid om lille barn, det der. Hvorfor? Nå, de der ghosts, eller hvad nu det hedder. Yes. Ja, okay, mand. Gast. Ej, de er nederen. Kan man ikke så pjæs? Nej! Nej! Hvor mange diamanter har vi? Jeg tror faktisk ikke, vi har nogen. Kan du ikke lige gøre sådan, jeg kan teleportere tilbage? Eller sådan er sådan fanget hernede. Ja.
Skorstræk form. Nej, så skal jeg jo alligevel komme derhen igen. TP Mikkel. Jeg skulle bare lige se, om du har fået nogle diamanter. Nej, det har jeg. Jeg tænker, som spiller, så tager vi kun de sorte ting. De sorte ting. De sjove ting. Nå. Gate set 2. Netterportal. Back. Ja. Hvordan kan det være, at jeg ikke engang kan få Windows Live Movement på min computer? Prøv at installere After Effects. Det er også meget lettere at bruge, synes jeg i hvert fald. Nej, jeg gør ikke det. Hvad? Jeg har allerede haft. Kan du ikke finde ud af det? Jeg gør ikke bruge det. Hvorfor? Why? Jeg vil dog betale jer. Prøv. Nice. Undskyld, jeg havde bare lige sådan en primetime, hvor jeg lige skulle løbe igennem den der skide portal sådan mega mange gange. Der var det. Jo, men prøv lige at vente, jeg slog, jeg sat det her. Jeg kæmper lige med at få øje på det. Tror jeg, jeg vil blive blind. Sådan der. Det ser sgu da meget godt ud. Så vi torches. Prøv at komme herned og kigge. Så har vi det. Så det er godt nok ud. Kan vi lige hurtigt se. Pis. Så er vi en torch der, en torch der, en torch og en torch. Nu. Ja. Og så filmer jeg sådan i et minut cirka. Sådan. Så er vi tilbage. Ej, nej. Så er vi tilbage hernede ved Mikkel Musen. Okay, prøv at se her. Nu lægger jeg ved med, at hvis vi tager, lad os sige, lige 1, 2, 3, graver lige her. Så begynder jeg lige at grave den her vej. Så jeg gerne ved med at finde diamanter. Det vil jeg gerne ved med. Okay? Det er hvis når du graver i lang tid nok. Så. Det har jeg ikke sagt noget med. Jeg skal nok finde noget. Skal jeg nok. I will find it. Hvad siger du? Hvad? Come at me, bro. Found diamonds. Bitch! 3, 4, 5. 5 diamanter. Du hacker os. Hvad? Du hacker os. Ja, jeg hacker. Det siger dem på YouTube også. Hvad, har du fundet noget nu? Gå tilbage i huset og sove, eller altså, ikke sove, men og så kan vi lige forlade en lille farm. Det var det, der hed. Jeg skal gerne lige grave 3 den her vej. Men det fede er, når man også bor nede på det her niveau, der er også rimelig, der er også chance for, at du finder diamanter, selvom du er her nu. På, eller som du udgraver dit hus, så er der chance for, at du finder diamanter. Det er der jo ikke, hvis du graver længere op, sådan ved 35 og sådan noget. Er det mig, der satte det der? What? Det var så mig, der satte det der. Det kan jeg godt se. Jeg kan bare ikke huske, hvornår jeg lige satte det der. Men på et tidspunkt, så tror jeg faktisk også, at vi vil lave et eller andet med, hvor vi optager i Live for Speed, måske. Og til jer, som ikke ved, hvad Live for Speed er, det er en racer simulator, og der har mig og Mikkel simpelthen investeret i nogle racerret. Hvis man nu kan kalde det Logitech G25 hedder det.
Tror du ikke, det ville være fedt, Mikkel? Jo. Hvad? Nå, jeg tror du sagde. Fandme nej, det var røvkedeligt. Og så tror jeg, vi vil lave et eller andet med, at vi laver en seriøs serie, hvor vi simpelthen bare kører mod nogle af de bedste, og så noget med, hvor vi pranker folk og sådan noget, hvor vi bare rammer dem fuldstændig og smadrer deres biler, og ja, det bliver jeg altid sur over. De er bandet fra nogle server. Det er altid sjovt. Så det kan godt være, at den kommer op her senere i aften, eller i morgen måske. Finder vi det ud af. Der er sådan en lort, jeg satte den lige der. Der. Sådan der. Så er der også plads til noget her nu. Eller han er noget her nu. Så der er også plads til noget nu. Pis. Du har ikke noget dødt på dig, har du? Næsten stik. Kom lige ned til dig og henter det så. Må lige få det. Har du fået nogle diamanter? Nej. Danke. Så. Og jeg har også iron på mig. Det er godt. Jeg lægger bare lige diamanter eller hen i chesten. Nej. Går bare lige. Ja. Yeah. Så kan det også gøres. Så skal vi lige lave en ho. Pik. En ho. We got the hose. Kan ikke huske hvilken video jeg så det, men det bliver fucking fedt, når de siger det. Det er pjern. Er det? Ja. Men we got the hose. Ja. Jeg tror lige, jeg går op og hente nogle seeds. Det er nok lige lidt nødvendigt. Harlem Shake. Do it. Så har vi fucking 4 seeds like a boss. Og hvad tror du, jeg lever for nu? Mob spawner. Nej. Diamanter. Ja. Pis. Og leve foran vores hus. Lige ude foran. Leve foran døren. Nej, vent du. Jamen. Prøv lige. Ikke dække det selv. Prøv lige vent, så skal jeg se det. Jeg har lige sat cobblestone der, hvor det var. Ja. Jeg så bare løber, jeg smadrer det her, sådan der var løber 5. Var der? Ja. Sådan så det så cobblestone lige nu, sådan så det. Nice. Fuck. Jeg brugte også det der med at løbe 1, 2, 3. Nå, awesome. Ah! Har du egentlig nummer? Nej, men det er det, jeg... Jeg har altså virkelig intet liv. Seriøst. Jeg har 3,5 liv igen. Lad være. Please. Mikkel, lad være. Nu er jeg edit. What? Mikkel, din fucking spasser, mand. Du er så svær at arbejde sammen med nogle gange. Det er helt vildt. Okay. Det lød helt deprimeret der. Okay. Og 3. Godt. Jeg kan lige bruge det der. Så har vi 28 fakler. Det er altid dårligt. Jeg hader bare den der bug med, men ikke... Eller der skal være lys her. Fucking lord. Det er så virkelig fejlplaceret. Så er der weed. Lige om lidt. Eller om lang tid. Prøv så her, drenge. Finder vi lige diamanter igen, er I parat? 1, 2, 3. Det var så lige her. Og her. Og hvad tror du også lige er for nu?
Og det siger jeg svær mig sammen. 1, 2, 3. Jeg fik kun 1, slap dog af. Hvor meget fik du? Ja, jeg fik 1. Var der kun 2? Ja. Det kan ikke passe. Der er flere. Hvor fik du det? Der var 3. Au! Skal du være? Ja, Oh, jeg kan så ikke få generere mit liv igen. du har en pil i hovedet. Nej, jeg har en virkelig. Og hvad skylder det så? Herobrine. Tør du at grave op herover? Der er sikkert lavet. Tør du? Der er lavet. Tør du? Hvad? Hey. Sorry, du er ikke med vilje. Det er Herobrine. Hey, hvad så main? Main. NPC remove. Sådan noget. Ja. I'm watching you. Au. Fuck, det er forvirrende at løbe sådan. Nå, men det var så den her episode, og Mikkel han har fundet masser af diamanter, og jeg har fået lavet portalen ned til Nether. Plus at vi har fået lavet vores lille minifarm, og de her flotte trapper. Og ja, tak fordi I kiggede med, og I skal huske på, at Mikkel han er en klar motherfucker. Er du ikke enig i det, Mikkel? Nej. Nej. Okay, vi ses. Nej.